Sundhed. B A S I C S. Punktum H V O R D A N. Til at leve. S U N D T. Punktum. Du er nødt til at tage en positiv holdning til livet og dets. P R O B L E M E R. Punktum. B A D N I N G. Hver dag for at rense døde celler. Toxiner og åbne porer i. H U D E N. Punktum. F R I H E D. Fra stress, som er den værste fjende af. S U N D H E D. Punktum. V A S K. Dine hænder flere gange om dagen, især når du er i det. 2 F F E N T L I G E. Punktum. S O V E. Mellem 6 og 8 timer. D A G L I G T. Punktum. S P I S. Så naturligt som muligt. Grøntsager, korn, frugt, fjerkræligt. R Ø D E. Punktum. L Ø B E. Væk fra mættet fedt, kulhydrater, kolesterol, sukker, salt og hydrogeneret. F E D T S T O F F E R. Punktum. V I hvad vi. S P I S E R. Punktum. I N G E N. Rygning. En narkotika og bare en smule. A L K O H O L. Punktum. M O T I O N. Især gåture. Cyklinger. S V Ø M N I N G. Punktum. O P R E T H O L D E. Balancen mellem de sociale, åndelige, mentale og F Y S I S K E. Punktum. L A U G H I N G. Er det bedste middel mod alle sygdomme eksisterer og er. G R A T I S. Punktum. E L S K E R. Livet at tage sig af din. K R O P. Punktum. H E L D. Og lykke og nyd sundt liv.